Mit navn er Vibeke, og jeg er hesteassisteret terapeut. Jeg vil her på den her video prøve at forklare lidt om, hvad hesteassisteret terapi er. Hesteassisteret terapi er jo en terapiform, hvor at man har hesten med som assistent. Og det er der flere grunde til, man har. En af grundene er, at hestens nervesystem er rigtig godt til at afbalancere vores nervesystem. Folk, som for eksempel har stress eller PTSD, de har et nervesystem, som hele tiden er i alarmberedskab. Hesten, som er et flugtdyr, kan også få sit nervesystem op, men den kan få det lige så hurtigt ned. Og det er det, den kan hjælpe os med. Den kan hjælpe os med at få vores nervesystem i ro, men man drager simpelthen nytte af hestens nervesystem. Og en anden grund til, at man laver terapi med hest, det er også, at man er ude. Man har begge ben på jorden. Man kan godt være i stalden, men man er sammen med hesten. Og det giver altså en anden ro. Jeg tror godt, mange kan sidde, og når de er i terapi, så kan de sidde og blive intellektuelle og tænke sig til, hvordan de har det. Her der har vi begge ben på jorden, vi mærker os selv, og det handler terapi rigtig meget om, efter min mening. Det er at mærke sig selv, fordi det sidder i kroppen alle sammen, og jeg arbejder rigtig meget med kroppens sansninger. Sådan kort fortalt. Hesten, den spejler os ofte, hvordan vi har det. Og man kan også lave en masse forskellige relationsarbejde med hesten. Den hest, jeg har her, det er Lady. Hun er en af vores terapiheste. Bagved, og så har vi Komet. Og ham bruger jeg meget til børn, til rideterapi, hvor børnene de rider så. Det gør voksne ikke, når de er i hesteassisteret terapi. Det foregår fra jorden. I USA der har man benyttet sig af hesteterapi i mange år. Og det er ved at vinde indpas i Danmark nu. Jeg håber, at det her lille indlæg har givet dig lidt mere klarhed over, hvad hesteassisteret terapi er. Og ellers så vil jeg håbe, at du kontakter mig enten på min mail eller ring til mig, og så kan vi snakke mere om, hvad hesteassisteret terapi kan gøre for dig. Hej hej.